Så jeg har sandblok, er vi? Sandblok der. En der, en der. Og det er nummer 1. Så har jeg en der, og en der, og en der. Skubbe mig. Der og der. Og så har vi guldblokken der. Okay. Ja, det er nummer 1. Eller hvad håndtag var det? Den du skubbede der til start. Det første, nu går jeg lige op igen, så får vi se. Okay. Det første jeg slår til nu, det er nummer 1. Er det den der er lige ved døren, eller hvad? Den første, ja. Eller hvad? Okay. Skal den bruges lige pt? Nej, det skal den ikke. Den slår du. Okay, den slår bare tilbage igen. Nummer 2, hvad gør den så? Det er en fuser. Okay. Så den gør ikke. Så kommer nummer 3. Ja, den tager fat der og der. Ja. Skal jeg slukke den? Nej, prøv bare at lade den være der. Så er der nummer 4. Ja. Der skete ikke noget. En pose. Ja. Nummer 5. Ja. Den tog fat i dem herovre. Jeg prøver at hive den tilbage igen så. Og nu er guldblokken bare hen over den der blok der. Og prøv at komme ned. Prøv lige at komme ned. Hvad var det for en? Var det nummer 5 eller hvad? Du hiver i der. Det var den sidste. Eller der, nej, der er en nede i enden. Men den gør ikke rigtig noget. Jeg har kun 5. Jeg har kun 5 blokke. Ja, ja. Den der du lige hiver i nu. Den du hiver i nu. Hvad hedder den? Hvad er det for en? Jamen, nu skal jeg se. Nu slår jeg lige dem ned, som ikke er fuser. Og der var en der. Hvad er det for en, du vil vide nu? 1, 2, 3. Hold op. Der er 4, der virker. Det kan jeg også godt se, men du har altså røget på lidt mere i hvert fald. Du har røget på lidt mere i hvert fald, end hvad jeg lige har set. Hvor er gul. Okay, den skal simpelthen bare trækkes en. Jamen, nej, prøv at se. Den var den der guldblok der, den var der hen over den der. Men der skete ikke noget. Der faldt ikke ned eller noget. Så ved jeg ikke lige, hvad gør vi så? Pas. Jeg prøver lige igen. Ja. Er det her håndtag, jeg skal slå i? Det ved jeg ikke. Hvad nummer er det? Det er 4'eren. Det er den sidste. Er det 4'eren? Ja, den bagerste. 8'eren. 8'eren mener du? Ja. Jamen, det var godt. Fordi det var nemt det, jeg blev lidt forvirret. Okay, det er nummer 8. Okay, prøv at slå den tilbage igen, så. Okay, så hvad er nummer 7, så? Ja, nummer 7 der. Okay, så den virker også. Okay. Den slog guldblokken tilbage igen på dens plads. Prøv at bare rykke den tilbage igen, så. Nummer 6. Det er en fuser. Men prøv lige at trykke på den. Det er også det, jeg gør nu. Nå, der sker ikke noget, nej. Så er det nummer 5. Den er sat som nummer 4. Hvad er nummer 4 så? Det er en fugl. Nå, det er nummer 4 der. Jo, 4'erne virker godt nok. Sådan, det er bare mig, der er skrevet forkert. Sådan der. Jamen 4'erne virker rent nok. Okay, så nummer 2 der ikke rigtig virker. Nej. Okay. Nummer 2 og nummer 6 virker ikke. Hvordan løser vi det her? Jeg har ingen idé om, hvordan vi løser det her. Ingen anelse.
Jeg kunne ikke trække den hen over den der dims, vel? Ser du? Hvad skete der, hvis jeg trak den hen over det der hul? Jamen, der skete ikke noget, så faldt den ikke igennem. Sandblokken kan vi ikke få fat i. Men vil ikke det, er det ikke kun den, der går igennem, hvis der? Jo, det tror jeg næsten. Vent lige, hold øje med nummer 2 og dem der, ikke? Nummer 2, Fordi jeg hvad? kan se noget, der er nedunder. Nedunder, hvor blokken er, der er noget obsidian. Hvorhen? Hvis du stiller her. Ja. Så kan du se noget obsidian. Nå, der. Nå. Ja, det kan jeg godt. Prøv at se, om der er nogen effekt, når jeg hiver i 2'eren og 6'eren. Jamen, 6'eren virker ikke noget. Nej, 6'eren gør ikke noget. Det her, det er 2'eren. Den gør ikke noget. Nej, der sker ikke noget. Og det her, det er 6'eren. Der sker ikke noget, nej. Okay. Og der var sket noget der. Det virker. Hvad for en rykker du i? Det var 5'eren. Okay, godt nok. Jeg har ikke nogen idé lige nu. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er, vi skal. Hvordan vi klarer den her. Prøv bare at trykke på en masse. Må se, hvad sker. Så lidt forskelligt, tror jeg. Lidt forskelligt. Du gør det samme. Skal vi prøve at bytte og se, om det har nogen effekt? Nej, men det ved jeg ikke. Det kan jeg godt, hvis det er. Du har ikke rigtig mine tegninger, så det er sådan lidt, det er lidt svært. Jeg klarer mig. Okay. Ah, det er sådan lidt sjovt. Okay. Så hvad så? Hvad fanden skal jeg trykke på? Prøv at slå på den første. Den første? Det er den der. Skete der noget? Ja, der var 2, der gik tilbage, og en, der gik frem. Så trykker jeg på nummer 4. Sker noget? Sådan. Nej, men det tror jeg er, fordi de andre de er låst. Nå, så trykker jeg lidt værd så. Den du lige trykker på, den rykkede guldblokken. Okay. Åh, hvor fanden blev guldblokken nu hen? Altså, jeg kører bare. Det er sådan lidt værd. Ja, men der er ikke nogen guldblok. Jeg kan ikke se guldblokken. Nå, prøv at se. Jeg kan også se. Nej. Hvor blev guldblokken af? What the? Hvad skete der, men? Har jeg mest? Du kom... Jeg tror, du komprimerede den. Okay. Fjollet. Har jeg smadret den der, så? Har jeg smadret den der så? Det er lige der. Okay, fjollet. Hvis noget man bliver man ved med at hive på den samme, så smadrer den. Nå, okay. Det var måske det, vi skulle have gjort. Ja. Nå, whatever. Men det er den der sandblok der. Jeg har altså ret. Det må være sandblokken, der skal ned i der. Jamen, der er jo ingenting, der kan få fat i den. Et stempel et eller andet sted hen, så den kan tage fat i den, eventuelt. Nej. Der er det der, lige der. Skub den der op, eventuelt. Jamen den rykker jo kun 2 op, den rykker jo op hertil. Og så kommer den ikke videre. Jamen så kan den blive taget fat i der, og så kan den blive skubbet der. Jamen den kan ikke få fat. Tror du det? Overhovedet ikke. Nå. No. Prøv at gå op igen. Så prøv at trykke på nummer 8, så.
Nej, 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 nej. Nummer 1 først i hvert fald. Så prøv at trykke på nummer 2. Det er den, der fuser. Den der fuser. Hvorfor sker der ikke? Nå, nummer 3. Undskyld, nummer 3. Skete der noget der? Ja, den sagde der noget. Prøv at trykke igen. Nå, okay. Kunne lige før. Prøv nummer 8 så. Og prøv at trykke nummer 3 igen så. Nå, nu kan den godt åbenbart. Nå, den er altså ikke skubbe et stempel, der allerede er slået ud så. Jeg tror ikke rigtigt, vi kommer videre. Der må være en eller anden måde i hvert fald. Der må være en måde, hvorpå jamen, man kan... Jamen, guldblokken, jeg tror det havde sgu været den. Tror du det? Fordi, hvis du ser, den er glas, den er hvad det hedder... 3. Den er 3, så vi har sikkert skulle skubbe den frem og tilbage hele tiden. Sådan så til sidst, den ville gå i stykker, og den ville falde ned på. Hvad æder du? Æder en Mars. Fuuuuh! Nå, skal jeg gå ned? Prøv lige at gå op igen. Nej, prøv lige at gå op igen. Det må også være en måde. Jeg er altså stensikker på, at man kan få fat i det der stykke sand der. Nede bag lige ved. Okay, så de her stempler der, de er ikke klistret. Så er nogen, der er klistret. Hvorfor er de ikke klistret? Fordi de ikke rigtig har nogen funktion. Jo, dem der, de virker inde. Og den der virker også. Jamen, alle stillerne virker. Det er bare nummer 2, der ikke virker. Og nummer 6, ikke der virker. Men det må være et eller andet sted, andet sted, hvor det er, man kan bruge. Hvor man kan bruge 602'eren. Det er jo ikke irriterende det her. Jeg tænker, at der skal en pressure plate derhen. Så kan den tage fat i den der. På en eller anden måde. Der er bare ikke nogen pressure plates. Ikke pressure plate, men et stempel, der kan tage fat i den. Prøv lige at gå op igen, og så prøv at tage på et eller andet. Se hvad der sker. Jeg starter med lige med at rykke træerne tilbage. Kunne være det gav lidt mere tænkerum. Jeg kan kun skubbe en, så den kan ikke skubbe de der væk. Den der kan kun skubbe fremad, så det her får ikke noget. Og den... Ja, den tager ikke engang fat i den der. Den der, nej, det gør den ikke. Den tager ikke noget, den gør ikke noget. Gør heller ikke rigtig noget, den skubber bare, eller den presser bare. Så er der dem der, som heller ikke skubber på noget overhovedet. Oh, hvor er det irriterende det her. Hvor er det irriterende. Ja. Det vi skulle have brugt guldblokken. Jo, men hvordan vil vi have smadret den så? Hvordan kan vi smadre den? Det ved jeg ikke, der forsvandt lige pludselig. Jeg tror, den blev altså, den blev mast herover. Der er ikke rigtig andre måder. Nå. Nej! Nej! Bumba! Bumba! Nej! Jeg tror, der er noget fejl hernede. Tror du det? Det var sådan noget. Der sker ingenting, når jeg hopper på den nu.
Jo, det skal jeg nu. Nu har du snydt dig frem til det. Det er jeg skulle bare ned og se, hvor guldblokken var blevet af. Det er jo ikke sjovt. Den er nok forsvundet, F, fordi vi har brugt så lang tid på den. Det er jo for dårligt også, det her. Det er ringe. Jeg skal gerne prøve at se, om vi ikke kan få den der blok der flyttet hen. Bare lige... Må jo være en måde. En eller anden måde.